Lige nu kan du altså få Danmarks lækreste jeans, hvor du får minus 25%. Jeansen den ligger altså til 284. Den findes altså i 3 forskellige længder. Du kan altså få den i længde 30, længde 32 og længde 34. Jeg har en størrelse small, længde 30 på, så den passer mig altså helt vildt fint og lækkert. Sådan en flot jeans. Og har jeansen altså masser af stretch. Så har vi altså også fået de her utrolig smukke strik hjem. De er med de fineste guldknapper her og små perler. De er virkelig så skønne. De findes altså i 4 farver, og de er lavet i viskose og stretch. Og så ligger de altså kun til 349. Her der ser du den i den sandfarve. Virkelig også så fin og enkel. Og så findes den jo selvfølgelig også i den klassiske sort. Så har den altså ekstremt meget stretch i sig. Og den her viskose her, så det er virkelig en vanvittig lækker. Smukke gråmaleret her. Igen perlerne. Virkelig enormt flot.